Hej folkens. I husker nok den her lille Raspberry Pi upload projekt, jeg havde. Og en ved navn Nikolaj Landskjold på Facebook kom med en spurgte mig lige nogle ting omkring Raspberry Pi, og så nævnte han automatisk upload. Men det samme ting var, oh my god, det skal jeg fandme lave. Så det er lige præcis det, jeg har lavet. Selv den her, den har jo en lille fin kasse og sådan noget. Nu er den også trådløs, så det er ret dejligt. Normalt ligger den ikke herovre, normalt ligger den derovre på en lille hylde. Det kommer altså ikke til at ligge permanent, men det er bare lige det sted, den ligger lige nu. Og lige nu er det jo sådan, at du skulle sætte et USB-stik i, sådan et 16 GB net. Så havde jeg videoerne på her, og så skulle jeg gå ind og skrive i terminalen, eller SSO eller whatever, så gå ind og skrive, at den skulle uploade. Og det skulle jeg så gøre manuelt for hver eneste video, jeg havde på. Og jeg skulle også manuelt mounten og sådan noget. Det er lidt besværligt selvfølgelig. Og da jeg så det, tænkte mig, oh my god, det må da virkelig være en nem måde at gøre. Så jeg fandt ud af, hvordan du kunne tilføje et script, der automatisk kørte, når at du satte en enhed i. Så det har jeg lavet. Så den burde gerne være bootet. Det tror jeg der. Den blinker i hvert fald trådløse, så den burde være bootet. Så burde vi kunne se det her i aktion. Så vi sætter lige den her i. Jeg har det sådan en her, hvor der er et USB-stik oppe i toppen. Så vi ser her, der har jeg der. Er der to mapper. En der hedder RK for Robin Kaja, og en for Robin Samse. Og kan se her, jeg snyder ikke, der er ikke uploadet noget på Robin Kaja eller Robin Samse, men i det hele taget, hvad for fanden skulle jeg snyde med det? Så vi har en video her, der hedder Test, og den vi fyrte, når jeg brugte før. Den tager vi lige og lægger over i Robin Kaja. Så nu burde den gerne ligge her. Så nu ligger videoen på stikket. Så kan vi bare ellers sætte det i. Det er lidt svært, når jeg kun har en hånd lige nu, fordi jeg er sådan lidt handicappet, fordi jeg sidder med et kamera. Går vi sådan her. Så burde den gerne mounte. Og nu kan vi se, nu begynder wifi-donglen her at blinke løs. Så det må vise, der er aktivitet. Hvis vi lige opdaterer YouTube-siden her. Så burde vi kunne se, at den er kommet. Sløv lige nu. Det er klassisk YouTube. Så sådan lidt, når man vil vise noget, ikke, så er YouTube piss fucking slow ass. Vil du se? Media USB RK tester den MP4. Den er lige der, som vi lige har lagt over på USB-stikket. Det eneste, jeg har gjort, det er at sætte USB-stikket i, og den automatisk uploader det. Og den er lavet sådan, at hvis jeg lægger noget i Robin Samse og Robin Kaja, jeg kan faktisk lægge lige så mange videoer, jeg vil, i begge mapper, og den vil uploade hele lortet i alfabetisk rækkefølge. Der har vi videoen. Tada! Det er jo fantastisk smart, det der. Det tager jo så meget af den tid, det ellers tager at lave videoer direkte væk fra mig. Og jeg kan godt forestille mig, at der nok er mange af jer, der måske derude er YouTuber som mig, der måske vil få mega meget glæde af sådan en løsning her. Jamen, det er jo enormt smart, at når jeg skal uploade en video, jamen jeg stikker bare et USB-stik i, og så gør den alt for mig. Og jeg skal ikke tænke på, om den bruger meget strøm og sådan noget der. Den bruger næsten ingenting, og den kan bare ligge der hele natten. Og når jeg vågner op, så er det helt uploadet. Jeg har også tænkt på at få tilføjet sådan, at eller få fat i, jeg kan ikke huske, om der findes noget til nemt til iPhone med det, men få lavet sådan, så notifikationen kan lave, for eksempel sende mig en e-mail, hvornår at sådan, det er så snart, at den er færdig med at uploade en video, og begynder med en video, så kan den lige sende mig en e-mail og sige, hey, jeg er begyndt at uploade den her video, og den er færdig nu, og sådan noget der. Det vil være pisse smart, men det med nu, kan du se, nu er den stoppet med at læse, og den har afmonteret USB-stikket. Det er en vigtig del, fordi ellers vil det ikke virke. Men nu er den her afmonteret, det vil sige, at den her, den er også, det er det samme som hvis du laver det der sikre fjernelse, whatever. Men den er afmonteret af det hele, så yes, nu ligger den her og faktisk venter på, at der stikker et nyt USB-stik i, med videoen den kan uploade. Og hvis videoen ikke ligger i RS eller RK, så uploader den slet ikke. Så ja, lige det var en lille opdatering, og jeg skal nok på et tidspunkt, jeg skal have lavet en tutorial til det her. Altså jeg laver en video, hvor jeg forklarer lidt om, hvordan det hele virker osv.
Så ja, det fungerer rigtig, rigtig godt, og jeg kan da helt klart forestille mig, at der er måske nogle af jer andre YouTuber derude, som der kunne have pisse meget glæde af at have sådan en lille upload-boks her. Især i os, som ikke har fiber og sådan noget endnu, der er det her jo en virkelig, virkelig, virkelig smart løsning. Så ja, jeg vil bare sige rigtig mange tak for med, og ja, se jer.